Der findes forskellige metoder til at måle afstanden i universet. Parallaxemetoden er den vigtigste metode til afstandsbestemmelse, da det er den mest præcise metode til at måle afstanden i rummet. Metoden kan bruges til at måle afstande, som ikke er længere væk end 300 parsec, hvilket svarer til omkring 990 lysår væk. Parsec kommer vi ind på senere. Man har mere præcise og højteknologiske målemetoder til at måle afstanden i vores solsystem, såsom laser og data fra satellitter osv. Så parallaxemetoden bliver oftest benyttet til afmåling af afstande uden for vores solsystem. Men tidligere i verdenshistorien var parallaxemetoden den smarteste metode til at måle afstanden i vores solsystem. Hvornår parallaxemetoden blev opfundet, ved man ikke helt præcist. Men den berømte danske videnskabsmand og astronom Tycho Brahe brugte parallaxemetoden til at modbevise astronomen Copernicus' teori om, at det er jorden, der er solsystemets centrum, og solen, der drejer rundt om jorden og ikke omvendt, hvilket var forkert. Men grunden til fejlbedømmelsen var, at han målte ud fra stjernernes placering, men stjernerne var alt for langt væk til, at man kunne bedømme deres placering. I det mindste kom man frem til, at de øvrige planeter i solsystemet kredsede omkring solen, dog imens solen kredsede om jorden. Hvis man fokuserer på en genstand og skiftevis åbner og lukker højre og venstre øje, vil det se ud som om genstanden bevæger sig i forhold til baggrunden. Et godt eksempel på det er, hvis du holder din arm strakt ud foran dig og kigger på din tommelfinger, og derefter skiftevis kigger med højre og venstre øje, så vil det ligne, at fingeren bevæger sig, mens baggrunden bevæger sig meget lidt afhængig af afstanden. Det er på samme måde, parallaxemetoden bliver brugt til afstandsbestemmelse af stjerner og andre planeter. For eksempel, hvis en person i Danmark kigger på månen, og en person i USA gør det samtidig, vil de to personer se månen forskelligt i forhold til baggrunden, da de kigger på månen fra hver sin vinkel. Når man regner med parallaxemetoden, er der to ord, man skal kende: bueminutter og buesekunder. Da parallaxevinklerne er meget små, er det for upræcist og småt at regne med grader, så i stedet for at skrive vinkler i grader, omregner man det til buesekunder. Et bueminut er en 60. del af 1 grad, og på samme måde er et buesekund en 60. del af et bueminut. Et buesekund er altså en 60. del af en 60. del, hvilket er 1/3600 del af en grad. Og derfor får man et højere tal, i stedet for at skulle have de lave decimaler, der giver et upræcist resultat. Ved man udregne afstanden til den nærmeste stjerne, Alpha Centauri, er det ikke nok at måle ud fra jordens diameter, da parallaxevinklen vil være alt for lille. I stedet venter man på, at jorden har været en halv omgang rundt om solen, da det vil skabe den største og mest medgørlige parallaxevinkel. Man fotograferer for eksempel stjernen om efteråret og om foråret. For at finde afstanden til stjernen har man brug for nogle fiksstjerner, som er stjerner, der er så langt væk, at de ikke synligt bevæger sig. Vi kender afstanden fra jorden til solen. Den er præcis 1 AE, som betyder astronomisk enhed. Parallaxevinklen P er den modstående vinkel til det ene sted, man observerer stjernen fra, til punktet mellem de to observerende steder. Det er i det her tilfælde solen. Parallaxevinklen er altså den halve vinkel af den samlede vinkel, man får fra de to observationspunkter, som i vores tilfælde er jorden om foråret og om efteråret. Parallaxevinklen for Alpha Centauri er målt til 0,772 buesekunder. Der findes en formel D for at beregne afstanden mellem jorden og stjernerne og det ydre rum. Den ser sådan her ud. 1 AE svarer til 189,6 gange 10 i 6 kilometer og afstanden til solen fra jorden. Parallaxevinklen skal omregnes fra buesekunder til grader. Det gør man ved at dividere med 3600. Nu kan vi sætte tallene ind i formlen og dermed udregne jordens afstand til nærmeste stjerne. Vi udregnede afstanden til 4,24 lysår. Tak fordi du kiggede med.